Hej og velkommen til Agar.io. Eller hvad man nu kalder det. Men det her skøre spil. Vi skal ud efter ham der. Vi fanger der. Ej, han bliver større end os snart. Tror jeg da. Wow, jeg må ikke blive fanget. Vi skal fange dem. Wow. Nu blev jeg da større. Tror jeg da. Wow. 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 Vi er da vældig store, synes jeg det nok. Men ikke store nok. Det her det er godt nok en nem server. Tror jeg da. Boblerne er større, dem der, hvor man bliver større. Wow. Det er svært nogle gange. Nej, smidt jeg noget ud. Ej, yes. Jeg fik en. Der er en, der er ude efter mig. Der er mega mange, der er ude efter mig. Wow. Det er godt nok svært. Jeg har ikke lavet YouTube-videoer i lang tid. Wow, jeg tror det er den største, det der var ham, der var derovre. Nej! Nå, pyha, jeg troede lige, jeg blev spist. Nej! Så blev jeg lige spist, der hvor jeg sagde det. Nå. Så prøver vi igen. Kan man ikke vælge noget andet end det der FFA? Jo, nå, der er ikke så godt internet her hjemme hos mig. Overhovedet ikke faktisk. Jeg kan ikke engang uploade en video med min PlayStation. Det er så kedeligt nogle gange. Så er det bare heldigt, at jeg kan spille Agar.io. Wow, nu skal vi blive meget store, håber jeg på. Jeg troede lige, at det var mig selv. Dumt. Continue. Kan vi ikke vælge noget andet end FFA? Kom nu. Sådan. Så skal vi over og have den her. Vi skal også have ham der. Nej, de skulle åbenbart have mig. Agar er ude efter mig. Eller Agar.io er ude efter mig. Wow. Jeg skal have mange af. Det har jeg bare overhovedet ikke lige nu. Yes. Yes, jeg vil have dem der. Yeah. Vi var lige ved at blive taget før. Taget til fange af en boble, som man kan sige. Wow. Der kom en, der hed A. Hvad? Det giver ikke mening, at man hedder A. Synes jeg ikke. Nam. Hvorfor hedder man nam? Det er skørt. Wow. Godt. Det går godt lige nu. Synes jeg. Ja, det synes jeg faktisk. Det går rigtig godt for os lige nu. Fordi jeg spiller ikke så tit det her Agar.io, eller Agar.io, som jeg bare kalder det. Men wow, vi blev EA. Vi skal nok fange dig. EA. Hvordan er de så gode? Vi prøver at finde en anden server nu.
Så fandt vi en. Så gør vi sådan. Og play. Så. Okay, nu blev jeg da lidt stor. Hvad sker der? Hvorfor? Min computer kan slet ikke styre sig lige nu. Hvorfor hedder næsten alle Agerset? Sådan. Så hvad skal vi hedde? Vi hedder bare Rasmus. Så play. Yeah, vi er en hund. Ha ha ha. Det er faktisk en nem server det her, synes jeg. Så det var dejligt. Hvorfor er det min computer overhovedet ikke vil styre sig? Det er så irriterende. No. Wow. Styr dig, computer. Nej. Don't kill me. Det skriver jeg lige til alle. Don't kill me. Sådan. Så har jeg lige skrevet. Don't kill me. Okay. Wow. Nu hedder jeg ikke Agerset. Det er der mega mange, der hedder i den her bane. Eller den her server. Okay. Nu siger jeg det sidste gang til dig, computer. Styr dig. Du er så irriterende, computer. Ej, vi gad ikke have fat i ham der. Væk. Jeg skriver lige. Don't kill me. Don't kill me. Nej. Styr dig, computer. Pyha. Der er en, der smider det til ham. Snyde. Hvorfor smider de ikke noget til mig? Vi skal have dem der røde nu. Nå. Var der nogen, der gik ind i mig med vilje? Det var dejligt. Men dumt. Men godt for mig. Jeg skal nok fange jer, Agerset. Hvis vi kan. Vi skal nok. Nej, vi fik dem ikke. Vi skal lige over og samle dem der. Og spise nogle af dem. De hedder bare Tito. Nej, vi skal vist den anden vej. Styr dig så, computer. Kom nu, vil du ikke nok være sød og styre dig, computer? Den her server slutter snart. Vi skal have dem, vi skal have dem. Wow. Hey, vi er på leaderboardet. Og jeg slutter videoen nu.